McDonald's har igennem flere årtier været verdens største fastfoodkæde. Der har været mange rygter omkring, at der skulle være en masse af andet end bare oksekød i deres bøffer. Vi vil vise nogle klip fra deres bøfproduktion og vise, at det kun er oksekød, og at det foregår under gode vilkår. Vi vil tage med på en lille rejse, som viser, hvordan McDonald's bøffer bliver lavet. Der produceres enormt mange bøffer på fabrikken hver dag. I 2012 solgte McDonald's 3.802 tons oksekød i Danmark. Når oksekødet er hakket, kommer det ind i maskiner, der former bøfferne til den perfekte størrelse. Bøfferne fryses ned, når de er formede, og så er det selve restauranten, der steger bøfferne, inden de serveres. Når bøfferne er pakket, er det leverandørerne, der kører det ud til restauranten. Derefter er det restauranterne, der sørger for tilberedelsen. Ligesom der har været rygter omkring, hvad der er i bøfferne på McDonald's, så har der også været rygter omkring, hvad der er i Chicken McNuggets. Rygterne lød på, at de var lavet ud af noget, som de kaldte for Pink Goop, men igen har vi fundet en video, hvor man kommer ind på fabrikken og kommer helt tæt på produktionen. I 2012 solgte McDonald's 1.694 tons kyllingekød i Danmark. Her kan man se, at nuggetsene ikke er blevet lavet ud af det såkaldte Pink Goop, men at de er lavet af kyllingekød. Nuggetsene bliver heller ikke færdiglavet på den måde, at de ikke bliver stegt helt igennem. De bliver pakket ind i plastik, så der ikke kan komme skidt ind til maden, når det skal transporteres. Herfra sendes de så også afsted ud til restauranterne, hvor det er deres opgave at sælge